Hej YouTube, Emil her, og vi spiller LOL. Og nu hvor jeg siger vi, så kan I vel regne ud, at jeg spiller sammen med en. Eller flere, men nu spiller jeg så kun med en. Jeg spiller med Jonas. Aha. Ja, jeg spiller med... Ja, jeg spiller med mig. Rettere sagt, Technic Gamer. Lige her. Han spiller Jax, og jeg spiller Renekton. Og jeg er Technic Avenger, så det var godt nok. Ja. Nej, okay, vi har... Og jeg håber virkelig, at vores Draven er god til at spille Draven, for jeg vil virkelig ikke tabe sin Draven. For det virkelig. Ja. Og det bliver bare sådan dejlig LOL gameplay. What the fuck. Ja, og det kommer til at foregå sådan her. Jeg har kun Bandicam, for jeg gider ikke til at købe mig det program. Måske køber jeg Frap senere, men det er ikke sikkert. Og så altså tænk mig, jeg er modelmaker, så jeg laver bare en masse videoer ind på den her bane, og så klipper jeg dem sammen. Så det ser lidt mere nice ud. Skide smart. Ja, det er skide smart, i stedet for at skulle til at lave en masse videoer ud af bare en, og så laver man ligesom, ved hvad jeg mener, håber jeg. Jeg er bange for at gå af en anden busk. Jeg venter lige på Kale. Raven 98. Hi, motherfuckers. Hej Victor. Hej. Vil du noget fedt noget? Hvad? Vi optager. I wanna food. Vi optager. Nå, så ses vi. Hvad var det? Det var Victor åbenbart. Inviterede du ham? Nå, jeg havde inviteret mig ikke, han var ligesom bare med. Nå, okay. Nu begynder bilen lige lag. Okay, nu er det væk. Okay. Så siger vi det. Jeg må en dumme Israel. Jeg må en Israel og Jax. Ikke så fedt. Kan det være? Jeg får nogle tekniske lag spikes. Det tror jeg der. Ej, det er virkelig lag spikes. I got lag. Fikser det her. Det er window mode portless catcher. Det må gerne være lidt medium. Jeg tror bare vi sætter den der på lidt low. Okay, jeg har også jeg har også sat min Bandicam med plads på lidt højt, så det tror jeg det går det ind og ordner. Vent, optager du stadig? Ja, jeg optager stadig. Selvfølgelig optager jeg. Der er virkelig bare lag nu. Der er gjort også lidt den her. Det er underligt. Det lækker, men det er sindssygt det her. Okay. Video. Hvad med at du lige pauser den, og så lige kommer tilbage, når du har ordnet det? Ja, det gør jeg lige YouTube, så vi ses om lidt. Hej igen YouTube fans, det er mit LOL, det er så ikke, så jeg bliver lige nødt til at starte, eller restart min computer, så det gør jeg. I kommer selvfølgelig stadigvæk til at se den her video, jeg klipper det bare sammen med de andre videoer, så vi ses lige om lidt, når jeg spiller LOL igen. Hej. Hello YouTube fans, hvordan er det går? Ja, vi er så tilbage nu, og jeg fik killet laggen, og fik lige startet min computer og alt det der, så vi er tilbage med LOL, og jeg er kun i level 1. Og jeg er i level 10. Nu er level 2. Det går godt. Ui! Og selvfølgelig går, Pantheon efter mig. Det er jo typisk, men jeg når væk som total ninja gør.
Og han tager dig og skulle efter mig. Ja. Burp. Nej. Så fik Sivir 5 killet. Nej, det så YouTube-page, det godt. Det var mit kill, det der. Det så YouTube. Nej. Go for the kill. Nej. Nej. Fik mig. Jeg spawner mega hurtigt igen. Banana! Jeg er Big Banana. Hvis den havde ramt mig, ville jeg sikkert være død. Okay, så meget skader Big Banana nu heller ikke. Emil, du skal altså gå top. Jamen, jeg dør bare så hurtigt over. Men det er vigtigt, at du kommer top. Men jeg tror lige, min mor hun kommer hjem. Jeg går lige ud og siger, at jeg optager, så 2 sekunder. I skal bare lige vide noget. Jeg elsker bare lol. Okay, så ved hun det. Så hun kommer ikke lige ind. Ultimatus! Shit! Stilhed! Stilhed. Stilhed styrer for vildt. Nå. Det bliver en god optagelse der. God video. Mega. Men nu skal lige snakke med mig, så jeg recaller, og så bliver jeg snart tilbage. Ved I hvad, YouTube-fans? Jeg elsker at kalde jer YouTube-fans. Men I er ikke mine fans, I er mine fans. Jeg elsker jer. Over alt på jorden. Eller nej, det gør jeg ikke. Glem det. Jeg vil bare lige sige, at jeg er så glad for, at I har trykket på denne video. Jeg er så glad. Når han ser det der. Jeg har sagt, fuck, han bliver sur. Nej, gør ikke. Fordi han er nemlig sådan en sød en, han er. Kill! Skal jeg ikke tage det der i baggrunden? Okay, ja. Jeg kan lige spille den her game færdig, og så skal jeg ned med min mor ned på boldbanerne og lede efter min mobil og ringe til den og sådan noget. Gør hvad vi kan for at finde den. Så. Men jeg får lov at spille det her game færdig, og ja, så redigerer jeg den, når jeg kommer hjem fra det. Hjælp mig nu! Ah! Oh my god, take a picture with me in the fountain. Så kommer jeg for at win. 1-4. Yep. Helt vildt sindssygt. Hvad er det der? Det kunne jeg heller ikke rigtig gøre noget ved det. Sådan. Jeg skulle lige så godt bare surrender nu. Det kan vi. Ej, men skal vi spørge om surrender? Ja, hvis du alligevel skal ned. Ja, men hvis jeg alligevel skal ned, så... Too early, hvor lang tid er det gået? Jeg kan ikke se det. Ja, gamet. Det er oppe i højre hjørne. 1950. Okay, så skal vi om 10 sekunder. Fordi mine er de skadet. Okay, så spørger jeg lige nu.
Åh. Åh. Jeg skal sgu ikke være alene om det her, det kan jeg godt sige. Hvis jeg er det, så dør jeg jo med det samme, ikke? Hvorfor recaller, når du står så tæt på? Fordi det er hurtigere recall. Nå, GG. Ej, nu er det nok slut, tror jeg. De er allerede indvendt vores inhibitor jo. Ja. Jamen, jeg har virkelig også fået en dårlig start, jeg har. Ja, du har så ikke engang været. Nej, jeg var her engang til start. Jeg går og dræber minions, men de kun går efter championsne. Ja, da. Skader det fint nok meget. 85. Wow, de kommer herop. I skal have kom så Jonas, det er klassisk dig. Det er klassisk dig. What the fuck, han forsvandt bare lige. Nej, that snare. Ja, det var så dumt, du gjorde det der. Jeg siger det bare. Nej. Ja! Yeah! That ignite. That ignite. Det er noget dumt der. Jeg prøver at se, om jeg kan tage red buff. Nej, det kan jeg ikke. Det er dumt. Jeg kan lige, at du siger det i et ord. Hashtag that ignite. Lol, se. Hvad? Jeg ved lige fucking, hvad hedder han, Ezreal inde på red buff. Men så kommer oh yeah. Skal jeg komme ind og hjælpe? Okay, glem det. Det vil være lidt Nej. Jeg smutter. Kommer Jax er en nakker. Eller jeg har mit flash, du kan ikke gøre mig en skid. No. Min lillebror, han står her. Han er pisse irriterende lige nu, men han gider ikke gå ud. Det er lidt træls. Du kan viske noget. Jeg tror, der sker noget. Der sker noget med banen. Kom ud. En siger. Fuck. Ja da. Det var mig. Nå, var det dig, der manglede? Nå, vi ses YouTube-fans. Ja, jeg skal lige ind og have stoppet videoen. Jeg ved ikke, om vi stadig kører. Det tror jeg, vi gør. Ja, jeg optager stadig. Der er lige et halvt minut, ja. Plus den anden der, så det er fint nok. Tak fordi så meget YouTube-fans. Hej hej.